Velkommen til en ny episode af Brug din tablet, hvor vi vil kigge på DuckDuckGo-browseren. Hvorfor har jeg valgt denne, når jeg ligesom anbefaler, at man kan bruge Safari i privat mode? Jamen det gør jeg, fordi at denne her er let at gå til, og man skal ikke installere noget. Jeg har installeret den på min iPad, og det har jeg selvfølgelig gjort fra App Store, hvor jeg har downloadet den. Og nu siger jeg, at jeg godt vil have den som standard browser. Det er jo måden at gøre det på. Så er man sikker på, at man altid surfer sikkert på nettet. Så man vælger Safari, og så går man ned og vælger DuckDuckGo som værende søgemaskinen. Nu har vi startet DuckDuckGo op, og den fortæller lidt om sig selv, og det kan man læse. Og ellers så kan man skrive oppe i linjen, hvor man normalt skriver, og jeg skriver dr.dk. Det er ligesom min standard. Den er kort og klar og let. Og læg mærke til, hvad der skete nu. Der kom et B+ op, plus der kom tre andre ting. Og de tre andre ting er nogle ting, som den har blokeret for, og den fortæller også lidt om, hvad den har blokeret. Og så siger den, giv mig 5. Jeg skal vælge cookies, og jeg vælger alt undtagen markedsføring. Så nu er jeg ligesom i stand til at kigge på Danmarks Radio, og hvis man trykker op på B+'et, så kan man se, at der er nogle forskellige ting. Det den gør, det er nemlig, at den tvinger den hjemmeside, man kigger på, til at køre krypteret. Køre krypteret betyder, at den bruger HTTPS i stedet for HTTP. Så er der også noget omkring praksis for beskyttelse af privatlivets fred. Og der har Danmarks Radio ikke nogen særlige ting. Og så kan man kigge her på tvungen kryptering, som jeg nævnte lige før. Og der står her, at de har nu tvunget det her websted til at køre krypteret. De fleste websteder i dag kører krypteret, men dem, der ikke gør det, kan muligvis gøre det. Og så det, som browseren gør, det er, at den tvinger dem til det. Her kan man så se de 5, som der er blevet blokeret. Og der er altså en Google, en Adobe og en Smart Ad Server, en Smart Advertising Server og New Relic. Og det man også kan se, det er op, hvor der står forstærket fra D til B+. Så da den startede, så var hjemmesiden D, men fordi den blokerede for nogen, så blev den B+. Den har en rækkefølge, der hedder fra A til F. Så B+ er oppe i den bedre ende. Der er også en lille brand, man kan gøre, man kan slukke. Man kan lukke alle faner og slette alle data. Nu vil jeg bare lige vise, at denne her browser også er rimelig sikker. Og det gør jeg ved at gå til den side, som jeg har kørt mine test fra, der hedder Cover Your Tracks. Og igen, da jeg vælger den, så siger den, at DuckDuckGo gemmer ikke de søgninger, jeg laver. Og det er jo rart at vide. Og vi går så ind på den side, og vi starter testen af browseren op. Og jeg har ikke nogen OneBlocker eller andre blokeringer på. Jeg har ingenting på, så det er ren og skær denne her browser, vi ser. Og resultaterne er på vej, og her kommer de. Og her kan man se, at der er en rimelig beskyttelse. Så denne her browser kan spare meget tid og tanker omkring, hvordan sikkerhed skal gøres. Man kan bare bruge den. Og det jeg lige vil vise til sidst, det er, at der er nogle funktionaliteter, ligesom i almindelige browser. Jeg klikker op i de tre prikker, og her kan man se, at man kan tage en ny fane, eller man kan finde noget på siden, eller man kan tilføje et bogmærke, eller tilføje til favoritter. Og her kan vi se, der har jeg så klikket på den lille bog, og så får jeg de to sider, som jeg har lagt som favoritter.